Hej og velkommen til den her lille video i dag, der vil vi vise, hvad det er, vi har købt. USA. Vi har købt den her banan. Ja, vi har faktisk købt 2 bananer. De er forskellige. Der er sådan noget sand i. Ja. Og det er sådan virkelig sindssygt til. Det er sådan virkelig dejligt, men ja. Så det var den her. Ja. Det næste, jeg lige hiver op her, det er sådan andet squishy. Jeg har godt nok pillet luften ud af den, fordi jeg fik nok af det. Men den er altså virkelig god. Ja. Så har jeg sådan en pineapple her. Sådan, Ja. Den er ikke fra Shein, by the way. By the way, den er ikke fra Shein. Og det her, det er bare lige sådan noget mad, der står hernede, som vi skal spise. Ja. Vi har også købt de her. Det var sådan et sæt, der var med julesquishies. Så der er sådan en her lille sok. En snemand. En julemand. Juletræ. Og så kalder vi den her. Og en, hvad er det nu, det hedder? Ja. Og vi har altså sådan... Og så en lille alf. Og vi har altså sådan kæmpet sådan virkelig hårdt for at finde for den her. Der er den her, den kalder vi for Corona. Men sådan, den er virkelig dejlig, og der var sådan luft i det noget glitter. Ja. Og så har vi 2 slow rising squishies. Den her, det var sådan en, man selv kunne male og sådan noget. Det var altså ret svært. Så ja. Så ja. Mini puppet nøglering. Ja, nøgleringen faldt af. Eller sådan den der til. Og så den her. Den tog også alt luften ud af. Ja. Og det så kunne være en stort. dream drop bund, men vi glemte vores dream drop over på hotel. Altså, ja. Så vi har kun bunden nu. Og så har vi den her Kinder. Hun synes, den var cute. Ja, jeg synes, den er virkelig cute. Og se, at den kan sådan blinker, den er sådan, der er bare sådan luft inde i den. Jeg elsker den, den er så lille. Og så har vi den her. Vi købte det bare til at fotografere den. Ja, det var sådan en lidt big. Ja. 2020. En Nido. Ja. Sådan, prøv at Det var så fedt, vi fandt dem. En Nido. Ja. Kan I huske de 4 dumplings i sidste video? Dem har vi unboxet nu. Og der kommer simpelthen også en part 2, hvor vi viser vores squishies og sådan noget. Men vi kan lige nå en til. 2 til. Vi har de her mini Nidos. Ja, den her, det er den, vi mest har rørt ved. Så har vi den her unicorn ting. Ja. Nå, men vi ses. Der kommer en part 2. Bye!